Hej og velkommen til WordGuide. Forsiden. For at lave en forside, klikker du op i menuen i Indsæt. Til venstre for dig står der forside, den klikker du på. Her er der en masse valgmuligheder for at vælge en forside, som du gerne vil have. Vi tager bare forside 1. Her kan du skrive en titel på dit dokument. Vi skriver bare WordGuide. Og under titlen kan du også skrive hvordan man bruger Word. Nedenunder vælger du en dato. Og du har nu lavet en flot forside. Tak for opmærksomheden.